Hej alle sammen, så er det den absolut sidste dag af valgkampen, og jeg vil gerne benytte den lejlighed til at sige tusind tak til alle i SFU-land. I har været med til at løfte en sindssygt fed kampagne. Vi har fået ros fra nærmest alle de sider, vi kunne få ros fra. Folk synes, at vi har været synlige, både med plakater, med flyers, når folk har stået med lighter, delt kondom ud. Lige meget hvad pokker det har været, så har folk altså lagt mærke til, at SFU har været med ude og føre en sindssygt aktiv valgkamp. Jeg står selv på Dronning Louises Bro her på Nørrebro lige nu og deler de sidste flyers, vandflasker og kondomer ud. Og folk er glade for at tage imod dem og er glade for at snakke lidt politik. Så jer, der selv skal ud og give den sidste skalle i aften med natuddelinger osv. Jeg håber, I lige kan brænde den sidste energi af. Det er der helt sikkert brug for. Noget, jeg gerne vil have til at gøre her til allersidst, det er, at jeg har lagt et billede op på min væg, hvor jeg også siger tak for valgkampen, og det vil jeg gerne have, at I deler, og hvor I opfordrer jeres venner til selvfølgelig at stemme på mig, så vi kan sikre, at SFU's kandidat bliver placeret så højt på listen som overhovedet muligt. Jeg vil gerne igen sige tak. En god valgkamp. Jeg tror på, at vi får et lidt rødere og grønnere Europa med den kamp, som vi har lagt for dagen. Og så ses vi på den anden side.